jeg sidder og lader der. Ikke? Ikke? Vil du være sød og lade der, siger jeg. Ikke? Han filmer. Har du stadig de der film med mig? Michelle, du der aldrig dem der ind på Facebook. Hvad for noget? De der film med mig. Der er noget, de slæbte. Ej, har du slettet dem? Michelle. Hold nu op, Kenneth. Det var mega sjovt, det var, hvor vi sad i toget, og så hørte jeg teknik, så sådan, Det har du sgu en hund på med noget. Nej. Kom. Hallo, du skal spørge ben. Nej, det er dit job. Det vil han gerne have. Ej, vi har faktisk hver sit ben til sådan en. Jeg har højre, du bruger venstre. Det er fordi, vi er Kenneth, gå hjemme nu væk i gang. Jeg er hjemme, hun er yang. Jeg er Yang, du er Yang. Nej, fordi jeg er den, Nej, fordi... jeg er den Nej, sorte. fordi at... Nej, fordi vi Jamen, jeg er så. du er nordjyde, så det er klart. Jeg er ikke. Jeg er en rigtig dansker. Men jeg er kronjyde, fik jeg at vide. Hvad fanden er det? Er du ikke sød og lade være med at filme os? Det er faktisk pisse irriterende. Du er narko. Au, det kan sgu da holde. Det var sådan på mig, mand. Og nu får du et smæld fra. Sådan her. Skal vi lige prøve at lave den, at de laver i kloven? Hvad laver det? Hvordan vil du den? Nej, det er ikke sådan, de gør. Nej, det er sgu ikke. De gør det ikke. Det viste mig, de gør det. For helvede, så gav hun bare sådan ordentligt dukker. De gør sådan her. Du vil ikke gøre det. Det er sådan mega sjovt stemme. De gør det. Vi dykker op. Vi skal ikke gøre det. Okay, så bliver det kigger på. Kender du med om, hvor det er irriterende? Ja, det er faktisk Film Benny i stedet for, det skulle da en kendismand. Det har forhold til manden, kan du? Ej, prøv at se, der står dronning Margrethe. Ej, prøv at se, der står prins Nikolaj. Der står der tvilling. Og hvad, Pamela, du står helt nøgen lige derovre. De er ikke så gamle. Nej, det er Hvad? Du skal fandme til at stoppe. Du skal.